Hvad fanden er det her stævne hedder? Nej, Vejle. Ja, Vejle. Ring åben. Kom så, Preben! Indtil videre ikke så meget lederskab. Men kommer det som nogle overraskelser? Nej, begynderfejl. Begynderfejl! Ej, jeg er så en disco. Tjusk hele lortet. Kæft altså. Lad os så i stedet, kan vi lige måske zoome ind her. Ja, det er afgjort, den er større.